Vidste du, at man som ung i Køge Kommune kan gå til brandmand her hos Brand og Redning i Køge? Det taler jeg med Nikolaj om her lige om lidt, men først så skal I hilse på vores sponsorer. Denne podcast og videopodcast bringes i samarbejde med vores sponsorer. Køges Kaffebar. Den gode hygge i Vestergade. Skovsen. Hvidevareeksperten i den hvide by i Køge. Pontman Energy. Solceller og grøn energi. Nikolaj, tak fordi du gerne vil være med i Køge TV og podcast. Jamen, selv tak, og tak fordi du vil komme. Ja, selvfølgelig. Vi står her hos jer, hos Brand og Redning i Køge. Ja. Og Nikolaj, jeg ved, at du er ansvarlig for det korps, der hedder Brandkadetter. Ja. Kan du ikke lige prøve at fortælle, hvad går det ud på? Jamen, det er jo et korps, som vi oprindeligt har startet helt tilbage i 2014. Mm. Så lige med undtagelse af coronaårene, så er det jo faktisk 10-års jubilæum for vores brandkadetter i år. Sådan. Og det er jo et uddannelsesforløb, et socialt uddannelsesforløb, som man kan sige sådan, som henvender sig til de unge mennesker i Køge Kommune. Ja. Hvor vi tilbyder et forløb, som egentlig grundlæggende minder meget om det, man er igennem på en brandmandsuddannelse. Okay. Hvor at man lærer alt fra brandslukning, skadesopbygning, krisehåndtering, førstehjælp, redning ved sammenstyrtning, og alt det, vi nu vil komme ud for i den virkelige verden som brandfolk, det lærer vi egentlig de unge kadetter, i en nedskaleret udgave, samtidig med, at vi har stort fokus på det inkluderende, det sociale, det personlige udvikling for den enkelte kadet i det her. Så det er sådan en god blanding af en brandmandsuddannelse og en ungdomsklub, et tilholdssted. Ja. Så det er sådan lidt af det hele. Så man kan simpelthen gå til brandmand? Man kan simpelthen gå til brandmand, ja. Ligesom man kan gå til fodbold, eller badminton, eller spider, hvad man nu har lyst til. Og I har jo start på næste hold nu her, onsdag den 4. september. Ja. Og hvor lang tid strækker det? Hvor lang tid går man? Så hvor lang tid er en sæson som brandmand, eller kadet? En sæson for selve det her, som vi egentlig kan sige er grundforløbet, det strækker sig til den 7. maj. Okay. Så hen over hele efteråret, vinteren, og frem til nærmest lige før skolesommerferien. Okay, super. Og så starter I, så er der pause fra maj til et nyt hold til september? Ja, så starter vi op igen der lige umiddelbart efter skolesommerferien. Ja. Og hvis man lytter med eller ser med, og man tænker, åh nej, 4. september, det er jo længe siden. Hvis det ikke er så længe siden, så kan man stadigvæk række ud og spørge, om man stadig kan nå at komme med. Så synes jeg bestemt, at man skal række ud, så vi på, hvad vi kan gøre. For det vigtigste er jo, at vi får tilbudt det så bredt og som overhovedet muligt til dem, der nu kan have interesse. Ja. Men ellers så er der optag hvert år i september? Ellers er der optag hvert år i september, ja. Hvad er det for nogle, hvad er det for en aldersgruppe, man skal være? Jamen, vores aldersgruppe, som vi arbejder med, det er unge mennesker, der er startet i 7. klasse nu her. Vi har egentlig snakket om, eller sagt, fra 13 år, men i forhold til skoleklasserne og sådan noget, så kan du godt være 12 år og stadigvæk være startet i 7. klasse. Ja. Så fra 7. klasse, og så til og med, at man bliver 18 år, okay. så 17 år ud, er det den målgruppe, som vi arbejder med. Er der så sådan nogle forskellige niveauer, når man har været med i mange år? Altså nu siger du, at man kan være helt frem til, at man er 18 år, så hvis man startede, og man var 12, snart 13, og man har været med i nogle år, er der sådan nogle roller? Det, som man siger, det er, at man kan starte på grundforløbet ved alle aldre, men hvis man har interesse for det her, og det er sådan, når man er færdig med grundforløbet, jamen så tilbyder vi egentlig at man ligesom bliver tilknyttet på de videre hold, der kommer. Ja. Og så har vi via vores organisation Unge Beredskaber flere forskellige ungdomslederuddannelser, som vi kan tilbyde til de unge, så de kan få hvad der igen svarer til nedskalerede lederuddannelser, som vi selv har i brandvæsenet, men også flere sådan kompetencegivende uddannelser til de unge. Okay. Hen over forløbet. Og så bliver de en form for hjælpeinstruktører til de næste hold, og ligesom bliver
bliver rollemodellerne og får den her hjælpeinstruktøruddannelse. Ja. Det er spændende, at man også kan få lidt ledererfaring eller lidt instruktør. Ja, altså der er flere forskellige veje, og alt det, vi laver, det binder jo op på den måde, som vi arbejder i brandvæsenet til dagligt. Ja. Så det afspejler jo det, også bare i de her unge lederuddannelser. Ja, præcis. Nu siger du, I har 10 års jubilæum, og så var der lige nogle år, hvor at I ikke kørte på grund af corona. Ja. Men så er der jo nogle af dem, som jo er gået hen og blevet 18 år og blevet for gamle. Hvor mange er så søgt ind som voksne til at blive rigtige brandmænd? Jamen, vi har nogle gode håndfulde i dag, som både er en del af vores instruktørkorps her for brandkadetterne, eller som er engageret som enten frivillige eller deltidsbrandfolk i vores brandvæsen. Som er ude at slukke rigtig brand. Som er ude at slukke rigtig brand og har fået de rigtige brandmandsuddannelser, de rigtige lederuddannelser i brandvæsenet. Ja. Så der er overvejende flertal af instruktørerne er tidligere brandkadetter på brandkadetholdene. Ja. Prøv at tage os med i det her grundforløb. Hvordan foregår det, og hvad oplever de? Jamen, de oplever jo, at når de møder, så arbejder vi jo med den samme kultur, som vi arbejder med i brandvæsenet. Det vil sige, vi giver hånd, når vi mødes, og vi kigger hinanden i øjnene, ligesom vi gør ude på brandstationerne om morgenen, når vi møder. Og vi går i det samme uniform, så der er ikke nogen forskel. Folk er ens. Vi tager uniformen på. Vi tager det ansvar, som folk forbinder med vores uniform på. Okay. Og så starter vi jo op i det her forløb, og selvfølgelig jo starter med noget introduktion til de forskellige dele af brandvæsenet. Også ude og kigge på vores samarbejdspartnere i politiet og i akutberedskabet. Yes. Sådan så de får en bred information og bred viden omkring, hvad er det, der sker i den her beredskabsverden, som vi jo arbejder med. Ja. Okay. Og så kører de jo de her lektioner i de forskellige emner, brandslukning og redning og førstehjælp, og bliver skruet gradvist niveauet op, når de bliver dygtigere og dygtigere. Ja. Skal man bestå eller rykke, eller bliver man bare til, nu har du været med et år, nu skal du herhen, eller to år? Det er, altså, alt er jo frivilligt. Ja. Der er ikke nogen eksamener, der er ikke noget særligt krav til, at man får ingen karakterer. Man får en personlig udvikling, og det er den, der er vigtig. Det er ikke, det er heller ikke vigtigt, hvis man har ordblindhed, eller noget andet, der måske normalt har følt, man har hæmmet sig på nogle måder. Det betyder ikke noget her. Vi kan tilpasse niveauerne, og vi kan skrue op og ned, som det nu passer. Ikke? Så man behøver heller ikke at have en fysisk form som en brandmand? Altså, vi har også indlagt i det her kadetforløb fysisk træning, og så det er ikke super vigtigt. Det er jo selvfølgelig altid vigtigt at have en god kondition og grundform, men nej, det er bestemt ikke noget, som skal afskrække, og vi kan, som jeg siger, tilpasse også til den enkelte på et hold, hvis der er noget med et eller andet, der gør, at man skal være særlig opmærksom med en skade eller en diagnose eller en eller anden vanskelighed. Så tilpasser vi det til det. Det er ligesom at gå til et eller andet, til fodbold eller til spejder, og sådan, så finder man ud af det. Lige præcis. Ja. Og der er jo der er mange forskellige typer, og det vi har plads til dem alle sammen. Sådan. Og hvad, nu siger du selv, at I har jo uniform på og sådan noget, så de får alle sammen en polo, som du har på, og beredskabsbukser. Vi går alle sammen i det samme tøj. Mm. Alle vores brandkadetter får en uniform, som de tager på, når de møder. Ja. Og selvfølgelig også branddragt og hjelm og handsker og alle de her ting. Så de har fuldstændig det samme, og det er jo også det. En af vores styrker er det her med, at der ikke er nogen forskel på folk. Der er ikke nogen, der har noget dyrt tøj på, billigt tøj på. Der er ikke alle de der konflikter, der kan opstå, og uligheder. Nej. Fordi vi er brandfolk, og vi er ens. Ja. Præcis. Og hvad med sådan noget som, at altså, får de så lov til faktisk at slukke ild, og får de lov til at
arbejde med iltudstyr og køre brandbiler. Eller nu får de ikke selv lov at køre, men at være passager i brandbiler og så videre. Det gør de, og det gør de jo i den brandbil, som vi står oppe af her. Det, ja, er vores frivillige brandbil, som også bruges til brandkadetterne. Vi har så noget udstyr, der er nedskaleret i forhold til vægt. Der er jo nogle begrænsninger i forhold til meget af det udstyr, vi normalt arbejder med, er tungt. Men så har vi jo noget af det, som udstyret er bare nedskaleret i størrelse og vægt. Ja. Men ellers så får de lov til at lave præcis de samme ting, som en brandmand under uddannelse gør. Ja. Vi er inde i vores brandhus, på brandskolen i Greve, hvor de kommer ind og rigtigt røgdykke i en rigtig simuleret ildebrand, på fuldstændig samme måde, som vores brandfolk er, når de er på øvelse. Okay. Så de får sådan set lov til det hele, selvfølgelig tilpasset deres størrelse. Ja, selvfølgelig. Ja. Så vi passer selvfølgelig godt på dem, men de får lov til det hele. Ja. Jeg tænker, det må være nemmere for de her unge mennesker, der ikke er så store, at kravle rundt i de her... De har en... vi kalder det sådan en klaustrofibane, som man skal igennem med nogle meget små huller, og nogle steder, de er væsentligt hurtigere igennem, end vi voksne er. Ja, præcis. Men de får lov til at prøve det hele. Ja. Og det er selvfølgelig også, hvis der er noget, hvor man tænker, det er ikke lige meget at skulle prøve det der, så det lykkes altid at få folk igennem, men så kan det godt være, at man lige skal bruge lidt længere tid på lige at tage mod til, eller lige se, hvad det er for noget, det der. Ikke? Ja, altså fordi unge mennesker kan jo ofte dobbelt så meget, end hvad de selv tror, og 80 gange mere, end hvad deres forældre tror. Det er i hvert fald det, vi oplever, at når vi arbejder med dem, og de får de her succesoplevelser, at så kan de ting, som langt de selv eller deres forældre troede, og det er jo også tilbagemeldingen for forældrene til de unge mennesker, som vi tidligere har, at de har set sider af deres børn, som de nu igennem 10, 12, 14, 15 år ikke anede eksisterede. Ja. Fordi de lærer noget nyt, og på en anden måde end mange andre steder, man lærer noget som ung. Ja, præcis. Hvor mange år har du været knyttet til det her program? Jamen, jeg har været knyttet til det her program faktisk siden 2014, men på tidligere arbejdspladser. Så jeg har også arbejdet med brandkadetter faktisk siden det startede allerførste gang, og har været tilknyttet det hernede vi havde efter corona startede vi første gang op sidste år, og der har vi kørt det program der, og så starter vi det jo så op nu her igen. Ja. Så det er mit andet år her i Brandredning Køge, men i alt så har jeg arbejdet med brandkadetter i 14 år. Okay. Eller måske 10 år. Det er jo 14 år, 10 år. Ja. Hvad giver det dig, som jeg underviser brandmand i det her projekt? Hvad giver det dig at arbejde med de unge mennesker? Jamen det giver jo en ekstremt stor stolthed, at man kan se den her udvikling hos de unge. At man har en så massiv udvikling hos unge mennesker, som har været for nogens vedkommende, måske har været igennem rigtig mange forskellige tilbud, forløb og sådan igennem deres skoletid og ungdomsår. Ja. Så den der glæde og gejst og tro på sig selv, som man lige pludselig ser hos de her unge mennesker, det giver en stolthed, og det giver også en stor tilfredshedsfølelse, at man kan være med til at skabe det her. Hvis nu der sidder nogle voksne og kigger med og tænker, at det lyder virkelig spændende, også for mig som voksen. Hvordan kan man som voksen være aktiv i beredskabet? Jamen altså, grundlæggende så kan man jo sige, at også for vores vedkommende, så har vi jo tre typer af brandfolk. Vi har vores frivillige brandfolk. Vi har vores deltidsbrandfolk, og så har vi jo vores fuldtidsbrandfolk. Ja. Og der er jo alt efter, hvad man nu har af interesse, og det, for det, så er der jo mulighed for at være frivillig i sit lokale beredskab, for eksempel her i Køge. Ja. Og hvis man bor inden for de her afstandskrav, som der nu er til sin lokale brandstation, jamen så kan man jo også ansøge om at blive deltidsbrandmand og køre med på udrykningerne der. Yes. Og så er der jo det, som jeg siger,
det at være fuldtidsbrandmand, ja. Som jo er et fuldtidserhverv, og som jo er også en mulighed, hvis man i sidste ende tænker, det kunne jeg godt tænke mig ikke at lave andet end. Ja, præcis. Sådan en mand som mig, der er 2 meter og lidt småbuttet og ikke så god kondition, hvordan kan jeg blive frivillig brandmand, eller... Det kan man sagtens. Ja. Vi har jo vi har frivillige brandfolk fra 18 til op i 70'erne. Mm. Vi har jo både forplejningsgrupper og indkvarteringsgrupper. Vi har vores logistikgrupper, vi har vores indsatsgrupper. Så vi har plads til alle, alle der kan byde ind med noget. Okay. Og det kan lige så godt være, at man er rigtig god til at lave Frederik Hjelfars og, ja. Og brygge kaffe, yes. Som det er, at man løber ind i brændende bygninger. Ja. I beredskabet, der har vi brug for det hele. Okay, ja. Det giver god mening. Den med kaffen, den kan godt være, at jeg byder ind på den. Men hvad skal der så til, hvis jeg så drømmer om at blive deltidsbrandmand? Jamen, hvis man gerne vil være deltidsbrandmand, jamen, så er der jo nogle regler omkring, at en deltidsbrandstation, den skal afgå inden for 5 minutter for alarmering. Ja. Så det kræver jo, at man enten bor eller arbejder inden for 5 minutter af sin lokale brandstation. Ja. Og det er jo det ligesom første step på det. Ja. Og så kræver det jo selvfølgelig, at man indgår i et uddannelsesforløb med sin lokale brandstation omkring først en grunduddannelse som brandmand, og derefter en funktionsuddannelse. Okay, yes. Så der er alligevel nogle krav, hvis man går fra at være frivillig til at være deltid? Ja, og man kan sige, selve uddannelsen, hvis man er brandmand, er den samme, om man er frivillig, deltids- eller fuldtidsansat. Okay. Så som man siger, selve den grundlæggende uddannelse til brandmand er samme. Der stilles samme krav til en frivillig brandmand, som der gør til en fuldtidsbrandmand. Ja. Og så kan de jo selvfølgelig have bygget specialer på og kompetenceudvikling, men det grundlæggende uddannelse og krav er de samme. Okay, super. Tilbage til de unge mennesker her. Ja. Når nu de starter her til september, så kommer der nogle helt nye, og der er nogen, der har været med før og sådan noget. Ja. Hvad kan de unge mennesker forvente? Jamen, de kan jo forvente et trygt og rart miljø, hvor der bliver taget rigtig godt hånd om dem. Mm. En spade bliver også oftest kaldt for en spade. Mm. Ja. Så der er vi har mange få konflikter, ja. Meget få konflikter, ja. Men ellers så kan de jo forvente et miljø, hvor at vi hygger os, vi spiser jo også aftensmad sammen hver gang på holdet for at have den del af det sociale med i og ja, vi ved altså om unge mennesker der sidst på eftermiddagen, der skal noget i motoren. Ja, det er det. Så derfor så tilbyder vi varm aftensmad hernede som fælles aftensmad med vores instruktører og kadetter spiser sammen. Okay. Og rydder op og vasker op og alle de her ting man nu skal rundt omkring. Der sidder nok nogle forældre og tænker, det kunne mine børn godt lære lidt det der. Vi har et begreb der hedder stuetur. Mm. Og det går på skift, og det er dem, der sørger for, at... det er ikke dem, der skal sørge for, der nødvendigvis skal gøre det, men det er dem, der skal sørge for, at der bliver sat i opvaskemaskinen og båret ud og de her ting. Og det går på skift mellem de unge mennesker. Det er jo simpelt, men det er meget sund læring at få. Det er simpelt, men det er også bare en grundlæggende ting, som gør det. Og der kommer bare nogle andre snakke, når man sidder om et bord og spiser og hygger sig. Og stemningen, den er... Ja. Den er en anden. Og så er det også noget andet, når det ikke er mor og far, der bærer en op og sætter i opvaskeren. Ja, præcis. Og man sidder der i fælles uniform, og der er noget fællesskab. Det er der. Der bliver ret hurtigt bygget et stort sammenhold op mellem både kadetterne og instruktørerne på de her hold. Ja. Det går utroligt stærkt. Ja, det kan jeg forestille mig. Hvis nu der sidder nogen derude, forældre eller bedsteforældre, eller unge mennesker, og tænker, det der er spændende, hvor kan man så læse mere, og hvor tilmelder man sig? Jamen, inde på Unge i Beredskabet, hjemmeside, uib.dk, der kan man finde kontaktinformationer til mig. Ja. Man kan læse mere om hele sådan det generelle koncept omkring Unge i Beredskabet, brandkadetter. Og ellers så er man jo også bare velkommen til at komme forbi brandstationen og sige hej og tage den derfra. Men der ligger kontaktinformationer på Unge i Beredskabet. Sådan.
Ja. Og hvilken dag er det, man går til brandmand? Det er om onsdagen. Om onsdagen. Ja. Ja. Og så har vi også nogle lørdage igennem forløbet, hvor de har nogle lidt længere sessioner med en udflugt til et eller andet sted og lave nogle øvelser, eller besøg på et eller andet objekt, der nu giver mening. Ja. Super, Nicolaj. Jeg håber, at der kommer en masse unge mennesker, der tilmelder sig, for det lyder som en meget sund fritidsaktivitet. Det gør vi bestemt også. Og så tror jeg også godt, at jeg siger tak, fordi I gør det. Det tror jeg er godt for hele vores lokalsamfund. Vi er i hvert fald meget glade for, at vi har muligheden for at gøre det. Ja. Og tusind tak for snakken. Selv tak.